your name, babe? My name is... Hun bliver tættere på manden bag den her meget kraftfulde stemme. Så allerførst, hvad fik dig, en mand i din bedste alder af 52 år, til at melde dig til X-Factor? Men jeg sad derhjemme i min sofa og tænkte, altså... Hvorfor sidder jeg i min sofa? Jeg tror ikke, der er nogen i min... Hvad er det? Hvad sker der for mig? Det er som om, alting blev højere. Hvad mener du? Fantastisk. Du er gået videre, og vi skal have en fest. Hvad mener du? Vi skal have en fest. En fest. En fest. Ting, som I ikke har set før. Ja, Andrew Murray er braget igennem lydmuren i X-Factor. Og på scenen, der er han jo eksponent for rock. Og uden for scenen, der er hans liv faktisk også sådan lidt rock and roll. Ekstra store røst. Andrew. Hvor er det godt. Du har lovet os, at du er med på, at vi simpelthen tester, hvor stor din røst er. Vi har sådan en decibelmåler her, og det er den, det ligesom foregår omkring. Den skal du stå sådan cirka 2 meter fra. Fedt, mand. Sådan der. Godt. Andrew, værsgo. Nej, jeg er ikke okay. Ved du hvad, vil jeg dig sidde her, Andrew? Nej, jeg er fint. Er du okay? Ej, det kræver virkelig noget luft. Det er ikke og give den så meget gas, må vi sige.